Jeg hedder Marie Lommer Bakker, jeg er CEO i virksomheden Michelet, som er en virksomhed, der laver medtech-produkter til at måle væskebalancemålinger. Vores rejse startede tilbage i 2017, og i dag der er vi så lige på nippet til at sælge de her produkter ud til hospitalerne. Vores relation til PwC startede helt tilbage i 2017, hvor at vi vandt en konkurrence, og så fik vi mulighed for at møde Brian, som har været vores faste revisor siden. Og han hjalp os til at starte med, hvordan vi skulle strukturere hele vores virksomhed i forhold til, at vi havde nogle holdingselskaber og nogle driftsselskaber. Så det hjalp han os med at sætte ordentligt op fra starten af. PwC gør en forskel, fordi at de ved noget om at være en startup-virksomhed og nu en vækstvirksomhed, og derfor så har en naturlig viden om, hvad det er, der skal til for at være i en virksomhed på vores stadie.